Vi står på Jægersborg Have, som er et plejecenter for 72 beboere i Gentofte. Hovedbygningen på Jægersborg Have indeholder i stueetagen er det selvfølgelig adgangsbygningen og indeholder administrationen. Og hvis man går på første sal, så kommer man til en stor sal, som er et samlingssted for hele Jægersborg Have. Når man bevæger sig rundt i rundgangen på plejecentret, så vil man altid kunne orientere sig til omgivelserne. Man får altid et blik måske for enden af gangen, måske langs med bevægelsen, enten ud til gårdrummet, eller ud til Jægersborg kaserne, eller ud til vejen, hvor der sker lidt, der er lidt trafik, eller ud til nogle store smukke træer, som omgiver grunden. Vi har arbejdet med, at der er forskellige grader af fællesskab og privathed. Sådan at når man er for eksempel i spisestuen, jamen så er man i den fælles stue. Så kan man gå ned ad gangene, og så er der de her nischer eller udvidelser af gangene. Nogle særlige vinduer, nogle særlige hjørner, hvor man kan sætte sig ned og dele en stund måske med nogle få mennesker. Eller alene, hvis man har lyst til det. Thank you.